I dag der skal Grandeza ud på 2 shoots, en barber og et transportbåndsfirma, så følg med. Så har vi været inde ved Magic Cut, og nu er det bare videre til Esbelt. Nu er jeg færdig herude hos Esbelt, og nu er det bare hjem og redigere. Purchase your tracks today.